der skabte en større trend. Med forbandelsen, som har ramt 12 you. Det er sandt med hver trend. Jeg har kun sunget la-di-di-du-di-du. Bliv her, der er mere. Frankini kommer nu, han er så snu. Med live sang. Jeg drømte en gang, jeg var Oprah. This is Mary, nogle gange ved at... Vil jeg sige tak for i livestreamer. Jeg sagde en hel del synes ikke om al sangen, så jeg inviterede dem til en sangduel. De har medbrugt en ven. Vi siger ham, det får en end. Men først skal det begynde. Og det gør det.